Søren Hippo stå på ski? Nej, ikke helt endnu. Ja. Han har en uge. Så er vi kommet til Tignes i de franske alper, og i den her uge, der skal vi filme Summit Week ud og filme alle de arrangementer, koncerter og events, de holder her i bjergene. Men først, så skal vi ned, fordi Magnus... Han skal lige lære at stå på ski. Han skal lige lære at stå på ski. Nu skal man lære at plove. Du skal bare ned der. Jeg har så ikke lært at bremse nu. Det er helt nummer et, jeg har lært at bremse. Bare i gang, ja. Og så ud, ja! Godt, Magnus! Hold nu kæft! God teknik! Åh, nej! Jesper, han er meget pædagogisk lige nu. Der var sgu da noget der, Magnus. Ja. Den hæld ud. Det er ikke sjovt for ham mere nu. Tak for det. Første dag på ski. Vel overstået. Ikke også, Magnus? Jo. En dag i børnebakke i dag. Det bliver nok også nogle flere dage på børnebakke i morgen og i overmorgen. Det er fandme svært at stå på ski. Men nu tager vi til Val Thorens og filmer Top Gun. Til La Folle Deux. 6 liter, jeg er på. Ja. Min dame, hun er varm, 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 varm. Min dame, hun er på mig, på mig, på mig, på mig, på mig, på mig, på mig. Hvad så, hvordan går det? Lad mig være ærlig, du brandvarm. Min dame, hun er varm, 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 varm. Hej, jeg hedder Top Gun. Tusind tak, fordi jeg måtte spille i Val Thorens sammen med Summit Week i en psykopat snestorm. Jeg har aldrig prøvet noget lignende. Magnus? Ja? Hvad laver du? Skille. Hvorfor det? Jeg er lige gang med at læse om stopsving. Jeg har besluttet mig efter i dag, at jeg gerne vil lære at bremse. Det er den nye, siden 1986. Så i morgen bliver det meget vildt op. I morgen, der kan jeg bremse, så skal vi op på de blå løjper, tror jeg. Ja, det glæder mig til at se. Ja,